Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video, og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Mit navn det er Ana, og hvis ikke du allerede følger mig, så synes jeg helt klart godt det. Like den video, og så klokken til, så du får en notifikation, hver gang jeg lægger en ny video op. Og i dag, der er vi simpelthen tilbage inde på The Sims 4 Super Sim Challenge. Og jeg skal lige fokusere her. Vi skal blande et serum, vi skal blande et, hvad står der? Behovsfixerings, og det kan jeg ikke laves, for jeg mangler spinat. Så den kunne ligge til, okay. Hvor finder jeg arbejde? Redigere forhold, hvad er der jo det for noget? Få mere at vide, Befal kollega sig til at eksperimentere. Okay, men nu, det var også typisk, at vi lige skulle på arbejde, lige som den her video startede om. Men vi er tilbage med Sims 4 Super Sims Challenge, som er det her mega fede spil, eller den her mega fede challenge, hvor vi skal udføre alle stræbner, og vi skal udføre alle, og vi skal udføre, at vi skal få vores simmer til at blive god til alt i forhold til, i forhold til færdigheder. Og indtil videre, så har vi altså fået 4, vi er nået i niveau 10 på, så det er super. Pill ved en computer, det kan vi da godt, vi skal bare finde en, hun sidder ved, men ved du hvad, så må hun lige fise af. Sådan der. Astrid, kan du gå hen og pille ved den computer? Lad os se, om hun snart bliver forfremmet. Hun kunne måske. Jeg ved ikke, om hun bliver forfremmet. Men vi vil selvfølgelig arbejde for at se, om vi kan blive forfremmet i dag. Vi mangler kun 3 forfremmelser mere, for at vi simpelthen bliver færdige med den her karriere. Så det håber vi selvfølgelig på. Og vi skal altså bruge en simmerstråle til at få nogen til at gøre rent. Undskyld mig, kan du simpelthen lige gøre rent? Og jeg skal give et udtestet serum til en. Analysere en planteprøve. Det kan vi da godt, men så skal vi lige hen og plukke noget. Lad os se, samle mikro. Yes, Astrid, du skal ikke til at købe mad nu. Det kan jeg godt lige fortælle dig. Sådan der. Du skal nemlig hen og analysere en planteprøve. Så det er altså lige det, vi skal have prioriteret, Astrid, ikke? Så det kan du godt lige få gjort. Og lad os se, vi er snart færdige med den her stræben, tror jeg. Vi skal opgradere 5 genstande. Det kan vi da snilt gøre. Og det er altså den sidste del af den her hjerneting, så det er super. Brug nogen til at være hundesultne. Ej, det er da lidt sødt, de skal være hundesultne. Men du skal spise, og du skal spise, og du skal spise også. Sådan der, du skal spise. Altså, det er meget smart, at jeg tvinger dem til at spise. Og du er allerede i gang, men du skal også være skrubsulten, så kan du godt komme i gang. Og så kan vi have fundet den sidste, hun kommer simpelthen der. Hallo. Jeg er ligeglad med, at du gerne vil have et bad. Nej, vi vil ikke snakke telefon lige nu. Jeg er ligeglad med, at du vil have et bad. Du skal lige have klaret din arbejdsopgør først. Det er første prioriteten. Sådan der, lad os se. Sådan. Hvad skal jeg nu? Jeg skal simpelthen gøre et eller andet her. Kalibrere. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Vi skal gøre et eller andet nu, og jeg har ingen idé om, hvad det betyder. Jeg er meget spændt på, hvad vi gør. Sidste gang gik vi et rumvæsen ud. Nej, vi vil ikke. Nej. Lad os se, hvad der sker. Det ser lidt nøj ud, det her vil jeg sige. Det ser rimelig crazy ud. Jeg ved ikke, hvad vi laver, og jeg kan ikke lide det. Men okay, vi gjorde et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det er. Nå, vi skal få en simmer til at sidde ned, og det er super. Hun sidder godt nok allerede ned, men vi skal bruge strålen til at få hende til at sidde ned. Kan du? Ja, godt. Nå, vi skal have en dyb samtale med Naja. Hvem er hun dog? Vi leder lige efter Naja her. Naja. Who are you? Er det Naja, der sidder her? Det er det. Vi skal have en dyb samtale med hende. Det var da vel nok en nem opgave. Ved du hvad, vi kan også give et utestet serum, og så tror jeg faktisk også, at vi klarer vores opgave. Jeg kunne nemlig ikke lige finde den der dyb samtale, jeg fandt lige den der. Sådan der, nice. Jamen Astrid, du må simpelthen tage et bad. Ja, tag et bad, ven. Det ved du ikke. Altså undskyld mig, der er en bruser, vi der lige her. Kan du ikke tage et brusebad? Fordi du lugter, og vi kan lige så godt bruge arbejdstiden på lige at få gjort dig selv lækker. Altså gå nu ind i det brusebad. Nå, det er fordi, der var en derinde. Vi kan lige så godt lige bruge vores arbejdstid på, at hun lige får det sådan godt igen. Så det gør vi selvfølgelig. Kan du tage noget at spise? Ja, tak.
Og så kan vi komme hjem, og så kan vi simpelthen lave videre på nogle stræbner derhjemme. Nu har vi fået et lille barn, så det skal vi selvfølgelig også passe, og det er helt sindssygt, alt det vi nu skal til i gang med og sådan noget. Sådan der, vi blev ikke forfremmet mega nederen, men så bliver vi altså forfremmet næste gang. Det må vi altså gøre, ellers så ved jeg ikke lige, hvad der foregår. Lad os lige se en gang her. Kom nu, load. Okay, lad os se. Okay, vi må blive forfremmet næste gang, ellers så ved jeg simpelthen ikke, hvad der sker. Nå. Lad os se her, vi er selvfølgelig mega sulte, men ved du hvad, kan vi ikke invitere spil med, vi kan lige invitere Don med, så kan vi lige så godt lige sidde og snakke, mens vi spiller og har det sjovt og alt muligt. Fordi vi skal simpelthen have logikfærdighed nummer 10, og vi er mega tæt på det, så det er selvfølgelig målet. Og bagefter så kan vi lige reparere, prøv at høre, I skal spille sammen i to. Astrid, jeg er ligeglad med, at du er sulten, du kan godt komme indenfor, kan du? Du skal nemlig sidde og spille med Don, fordi du er mega tæt på at komme i niveau 10. Du er altså kun 30% frem, så det er du altså nødt til. Så må du bare spille, så spil selv, hvis Don ikke gider at spille med dig. Altså. Vi kan også spille med butleren, kom her, jeg kender dig næsten ikke. Du hedder Anas Al-Habib, er det, man siger det? Det ved jeg ikke. Men vi kan lige så godt sidde og spille med vores butler og sidde og have det sjovt socialt og klare det godt. Vores hund er sulten. Hallo, Astrid. Du må gerne gå op og passe barnet, det er måske meget fint. Men det er godt, vi har en butler, så jeg ikke rigtig behøver at tage højde på, at vi har et lille barn. Og Nikolaj er vores barn, han har en lyserød krybbe. Det kan da vel også noget. Sådan der. Vi går herned, og godt for Don, han har fået niveau 2. Hold da op, som det... vi skal lige have fodret hunden. Prøv at høre, Astrid. Ja, du er nødt til lige at holde en lille skak pause, og så er du nødt til lige at fylde skålen op. Sådan der, så hundene simpelthen kan spise. Så spis, små hunden, spis. Nå, og det heldige er jo, Astrid, hun aldrig bliver... Astrid, hun bliver træt. Var det ikke meningen, hun aldrig blev træt? Det gør hun så til synligheden. Men Astrid behøver i hvert fald ikke sove særligt tit, så det er virkelig fedt. Så nu skal vi simpelthen lige få... Altså, den her kan den ikke lige gå væk. Vi er så tæt på at få niveau 10. Det er sindssygt. Lad os se her. Kom så. 1%. Lad os se. Ja, tak. Elementtræk. Få en simmer til at nå højeste niveau i logikfærdighed. Og har opnået niveau 10 i logik. Når Astrid er vred, kan hun argumentere logisk for at reducere sin vrede. Det var vel nok mega smart. Når Astrid, du må simpelthen godt lige gå ud og få noget mad. Det må du altså gerne. Så værsgo, spis du. Hvad er der udenfor simpelthen? Okay, der står noget mad udenfor. Det ved jeg ikke, om jeg er så hygiejnisk. Men skal vi ikke lige trække det indenfor? Det er da lidt ulækkert, at det simpelthen står herude. Men vi sætter lige ind i køleskabet en gang. Sådan der. Så får Astrid lige lov til at spise. Og så tænker jeg, at jeg gerne vil have gjort den her nørdede hjerne færdig. Så jeg tænker, at vi skal reparere eller opgradere 5 genstande. Så vi går bare lige en lille tur og ser at opgradere. Vi kan gøre det her med døren. Det er da lige det, vi kan. Lad os se. Det gør vi lige. Og så samtidig så øver vi også vores fingerfærdighedsskills. Og vi er kun i niveau 5. Så det er jo super, hvis vi lige kan komme op i niveau 6 også, mens vi alligevel gør det her. Så nu er vi i fuld gang, og Astrid, hun har det bare mega godt. Vi skal på arbejde om 6 timer, men søvn, det er undervurderet. Hvorfor er hun nu sulten igen? Hun er altid sulten. Sådan der, så fik vi opgraderet en ting. Lad os se, vil ovnen have en opgradering? Den vil gerne have en opgradering. Så det kan du lige gøre, Astrid. Der er noget mere, jeg kan gøre, men hvorfor kan jeg ikke gøre det alligevel? Nå, det er fordi, vi skal være i niveau 7. Okay. Jamen, vi tager det, vi kan tage. Vi skal bare have lavet 5 opgraderinger. Så skal vi bagefter tilpasse vasktype. Det er et køkken. Hvad betyder det? Det ved jeg ikke. Selvrensende. Det er sejt. Men det kan jeg ikke gøre, der hvad. Nå, vi kan solid vandhane. Jamen, vi tager det hele. Og nu er vi så snart i niveau også. Sådan der. Vi mangler altså kun at opgradere 3 nu. Og nu kommer vi altså i fingerfærdighed nummer 6. Og Astrid kan nu fremstille spisebord og stole ved bordet til træarbejde. Hun kan også finde sjældne elektroniske reservedele. Jamen fedt. Og nu mangler Astrid altså kun at opgradere 2 ting, eller 1 ting mere. Lad os se, kan vi opgradere vores bad? Lad os se, nej, det kan hun ikke. Hvad med vores toilet? Nej, vores vask kan du da i hvert fald. Du kan lige gøre den selvrensende. Sådan der. Nice, så er vi altså snart færdige med den. Og kan vi må nå det inden arbejde? Måske. Astrid, kan du lige skynde dig? Sådan der. Nu mangler du altså bare lige den sidste. Det håber jeg virkelig, hun kan nå, inden hun skal på arbejde. Hun har en time til at få det gjort. Okay, det håber jeg. Altså, kom så, Astrid. Skynd dig. Fordi du skal altså gøre klar til, at du skal på arbejde. Eller du kan bare tage dig hen. Og så skal vi få fremmes. Ej, please, sig, hun når det. Okay.
Det er nederen. Hvis vi nu sender hende afsted alene, så kan hun nemlig lige gøre det sådan der. Okay, vi sender hende bare afsted alene, fordi så kan vi lige få lov til, at... hvad hedder det? At hun fik lavet den her stræben færdig, og det er mega fedt. Men nu er hun altså på arbejde selv, og hun må da blive forfremmet i dag. Det håber jeg. Lad os se her. Stræben gennemført. Astrid har lige opfyldt sin drøm om at være utrolig lær. Hun er både teoretisk og praktisk klog. Egenskab modtaget praktisk. Astrid kan hurtigt reparere og opgradere genstanden. Og en ægte stræber. Få en simmer til at gennemføre 5 stræbner. Det har vi i hvert fald gjort nu. Så det er fedt, wow, at vi allerede har lavet 5 stræbner. Så Astrid tager på arbejde, og der er nogle personer, der forsvinder. Det var der vel nok træls. Nå, lad os se her. Vi er færdige med stræbnen her. Så lad os se, hvad den næste skal være, vi skal lave. Jeg tænker, nu har vi jo fået en familie. Så lad os se her. Der er... Og den kan vi ikke rigtig lave nu, eller hvad? Læs for dit barn. Ej, den ved jeg ikke, om vi kan endnu. Ej, den kan vi ikke endnu. Nederen. Lad os se, hvad kunne vi ellers tænke os? Okay, jeg har valgt, at vi tager festabe simpelthen, så vi kan holde en masse fest, og nu tænker jeg umiddelbart, det kunne... Ej, vent. Måske vi venter lige til weekenden, for der har vi fri. Så jeg tænker, lad os tage og se, om vi kan blive færdige med den her med dyr, når Astrid kommer hjem fra arbejde. Så det prøver vi simpelthen lige at se, om vi kan. Det kunne være fedt, hvis vi kunne. Hvad laver postbud? Jeg har absolut ingen idé. Har jeg betalt? Ja, jeg har betalt alt det, jeg skulle. Men fedt, vi lader lige Astrid blive færdig med arbejdet. Og så tænker jeg, at vi skal tage den her dyrenes ven. Vi skal lege med 2 forskellige spøgelseskatte eller hunde. Så skal vi mærke kærligheden ved 8 forskellige katte eller hunde. Og vi skal blive venner med 12 katte eller hunde på samme tid. Og lige nu har vi 4, og det er altså vores egne. Så det bliver altså noget at arbejde, vi skal have nogle flere. Men jeg tænker, det kan vi lige bruge torsdagen og fredagen på. Og så lørdag og søndag, når vi har fri, der kan vi altså holde en masse fester. Så det er sådan lige umiddelbart planen. Lad os se, Astrid, hun burde snart have fri, og hun bliver altså forfremmet. Det er mega dejligt. Så så mangler vi snart ikke særlig meget, før vi ligesom også kan komme videre til en anden karriere. Så kom Astrid hjem, og Astrid er blevet forfremmet til teknologi. Pioner. Hun tjener nu 45 mere i timen, og hun får en bonus. Hun har fået noget nyt tøj lidt forskelligt. Og arbejdstiden er så stadigvæk det samme. Sådan der. Okay, Astrid, jamen vi skal lige en tur hen til en hundepark, tænker jeg. Og så kan vi tage alle vores dyr med, nu vi alligevel er der. Lad os se her, hvor hundeparken er. Den er altså herinde. Så vi skal bare lige hen. Ej, det er dyrehospitalet. Hvor er der? Hundeparken. Lad os tage derhen, og lad os se, vi tager lige alle de venner med, vi nu har. Og så bliver vi endnu bedre venner med dem, vi ikke er helt 100% venner med endnu. Så vi kan klare det her, den her opgave. Så det er fedt. Vi er allerede nået langt. Det er vores 6. stræben, vi er sådan rigtig i gang. Lad os se, vi er ikke gode venner med dig endnu. Det var da mega irriterende, at det regner. Hvad sker der for det? Vi skal lege med den, vi skal lovprise den, vi skal klappe den, vi skal tale med den. Det er super. Og jeg ved ikke, om det her det er et, om det er en spøgelseshund, eller om det er en arvet hund. Har ingen idé. Men vi leger bare med den, det er super fedt. Den har det godt, vi skal blive gode venner med den. Så tilbyd venskab, lad os se, om den vil være venner med os. Det håber jeg da lidt, den vil. Ej, hvor er det nederen, det regner. Det var da mega frustrerende. Lad os se. Og det tordner. Det er virkelig nederen. Ja, jeg forstår godt, du gider det her. Nej, jeg har den lagt sig til at sove. Ej, kan du godt lige vågne op? Det er sorry to say, vågn op. Vi skal tilbyde vores venskab. Vil du være min ven? Ja, tak. Sådan der. Så har vi fået en ven mere. Dig er vi altså venner med. Lad os se, kan vi ikke mærke kærligheden ved den her? Hvorfor ligger hun så? Det er et virkelig det er virkelig mærkeligt. Lad os se, om vi ikke lige kan blive... mærk kærlighed med den her. Ej, hvor det nederen. Det regner og tordner sådan. Det var da ægte irriterende. Jeg vil meget gerne klippe af favoritsted. Jeg gør da det. Jeg vil gerne have lov til at mærke kærlighed med dig. Så kan jeg ikke lige få lov til det. Jeg kan ikke få lov til det nu. Men så må vi bare lige gøre lidt for at se, om vi ikke kan få lov til det lige om et øjeblik. Så vi gør bare alt muligt for, at vi kan få lov til at mærke kærligheden med den. Vi skal gøre det med, hvor mange? 8. Oh my god. Og det forskellige. Jamen, hvornår er det, man kan gøre det? Er det kun én gang, man kan gøre det, eller hvad? Okay, nu har jeg altså snakket med den ret længe, og jeg føler ikke, man kan gøre det med et dyr, man aldrig har gjort det ved én gang før. Lad os se. Hold. Der er en hund der. Er vi venner med dig? Er det en af vores? Ja, det er simpelthen min egen. Okay, nice. Super, jeg styr på det. Lad os se. Er der ikke andre dyr her? Hallo? Er det også min egne? Det er min egen. Det der. Dig. Dig kan jeg lige blive venner med. Teddy, men du er også min. Det er super. Er du min? Du er ikke min.
Lad os gå hen og give den en knus. Ja tak. Kom så, Astrid. Er jeg afsted med dig? Yes, der er også en hund der, men den skal vi altså ikke lægge fokus på lige nu. Hej, hej du. Jeg vil gerne give dig et knus, fordi jeg vil gerne tilbyde mit venskab til dig. Så lad os se, vi kan lige børste dig. Og så kan vi se, om vi lige kan få lov til at tilbyde vores venskab. Måske vi allerede er venner med den. Jeg har ingen idé. Måske. Ej, er jeg det? Det kan da ikke være rigtigt, at jeg er venner med den her. Måske er jeg. Men jeg har 5 venner. Og 1, 2, 3, 4. Det, er jeg virkelig venner med dig? Teddy er sulten. Åh, nej. Jamen, kan jeg ikke sende jer hjem? Det ved jeg ikke, så er jeg måske nødt til at tage med. Ja, jeg er ikke særlig vild med de her hundeopgaver, kan jeg godt mærke. Okay, vi tager hjem, fordi vores hunde er sultne. Så vi må lige, det her hundenåde, det bliver altså lige på et andet tidspunkt. Det kan være, der er nogen dernede i kommentaren, der lige kan hjælpe mig med i forhold til det her med mærke kærligheden. Kan du ikke bare tage hjem, Astrid? Hvorfor skal du være sådan en type? Gå hjem, altså. Det her med mærke kærligheden, skal det være forskellige, eller altså sådan, eller kan man godt gøre det igen med den hund, man allerede har gjort det ved? Umiddelbart ved jeg det ikke. Men lad os se, vi er hjemme, og vi fylder lige den her skål op, fordi at hundene er sultne. Og Astrid, hun skal lige have et brusebad, og så skal hun lige have lidt rester. Sådan der, hun har nemlig ikke sådan helt vildt godt. Og så skal vi på arbejde og tjene en masse penge, så vi kan få forfremmelser og sådan lidt forskelligt. Sådan der, sæt du dig og spis, min ven. Okay, yes, jeg føler, hvad har jeg lige lyst til? Der er, hvor mange timer til, jeg skal arbejde? 5. Lad os se, vi ændrer os lige vej, kan jeg mærke. Lad os se, vi kan godt, ved du hvad, vi kan godt træne i 8 timer, træne i træningscenter. Ved du hvad, vi kan godt tage den her træningsscene, så kan vi lige begynde at træne lidt. Lad os se, vi går hen i træningscenteret her. Vi tager bare derhen selv, tænker jeg sådan lige umiddelbart. Så ser vi, ved du hvad, vi træner nu. Nu bliver vi nogle træningsmennesker. Wow, det er alle tider. Så lad os se, vi skal træne i et fitnesscenter. Lad os da bare lige gå ind og træne lidt det her. Jeg ved ikke, hvad niveau er jeg overhovedet i træning? Har jeg overhovedet noget? Wow, det var nemt. Okay, fitness, jeg har 4. Lad os se her. Flyt grænsen i en time, mens simmeren er energisk. Okay, og ej 2 stykker træningsudstyr. Jamen, så betyder det, at hun lige skal blive energisk først. Og det ved jeg ikke lige, hvordan hun bliver. Men træn, Astrid, træn. Du kan måske... ved du hvad? Ej, der er en, der tog leverbåndet fra mig. Kan du... Hallo? Ja, det var da vildt dårlig stil. Nå, nu kan jeg flytte grænsen. Stod der ikke lige det? Flytte grænsen, men jeg er lejesyg. Jeg ved ikke, hvorfor det stod der. Men nu prøver vi se her, om vi ikke kan træne en time lige her. Og flytte grænsen, fordi det er det, vi har sat på. Men om det virker... vi skal nok være energiske, for at vi kan få løst opgaven. Okay, jeg ved det ikke. Vi hopper lige hen på løbebåndet i stedet for. Kan du lige løbe derover? Tak, fordi jeg føler, at løb, det giver lidt bedre. Så løb. Alt, hvad du kan. Kom så. Undskyld, træne hun mig, eller hvad? Personligt træner. Okay, nu er jeg energisk, så nu flytter vi simpelthen grænsen. Astrid altså. Kan du godt lige komme i gang nu? Du skal være energisk, og så skal du flytte grænsen i en time. Og nu skal du allerede på arbejde om en time. Det var da irriterende. Astrid kan nu lave proteindrikke i baren. Hun kan også løbe uden at svede på løbebåndet. Astrid har forbedret sig udholdenhed og mister mindre energi ved at svømme. Jamen dejligt, og jeg vil ikke snakke med dig lige nu. Fedt, lad os, ved du hvad, vi sender hende på arbejde alene. Jeg føler ikke for at komme med hende. Så Astrid, du kommer til at skulle afsted selv i dag, så kan vi tage med dig næste gang. Så fedt nok, vi ses lige om et øjeblik, når Astrid hun har fået lov til at arbejde. Men hov, inden der, så skal vi lige have købt, vi skal eje 2 stykker træningsudstyr. Så det må jeg hellere få købt. Jeg tænker, det kan godt bare stå her udenfor. Hov. Det kan godt stå udenfor, tænker jeg, og fylde lidt derude. Lad os se her. Vi kan jo simpelthen lige få sådan en boksepude her. Den kan stå der, og så kan vi lige få et lille løbebånd. Vi tager bare det billige, så at sige. Hvor er det henne? Der var det. Og ved du hvad, det kan få lov til at stå... det kan få lov til at stå herude. Kan det ikke det? Jo, det kan det da lige. Prøv at se. Ej, lad nu være med at dreje det for meget. Sådan. Det kan lige stå der. Fedt, så har vi 2 stykker træningsudstyr, og så lader vi Astrid arbejde, og så ses vi lige om et øjeblik, når hun er kommet hjem igen. Hold da op, der var lige en slåskramp i gang derovre, så jeg. Hunde, lad være med slås, tak. Og så er jeg så ved at have fri fra arbejde lige om et øjeblik. Jeg vil ikke snakke telefon med dig. Sådan der. Astrid er hjemme. Astrid er lidt anspændt, men ved du hvad, Astrid, det skal vi nok gøre noget ved. Vi skal have dig til at være energisk, så prøv at se her, vi giver dig lige sådan en energi.
elixir. Det køber vi lige for vores belønningsspring. Sådan der. Så skal vi lige have fundet den, så du kan drikke den. Er det den, der er der? Yes. Vil du være, drik du lige den, ven. Og så skal du simpelthen lige... ej, det er løgn. Nu kan jeg ikke engang flytte grænser, eller hvad? Det var da mega tærne. Lad os lige lade hende træne. Og så ser vi, om vi kan få lov til at flytte grænsen lige om et øjeblik. Det kunne være nice, hvis jeg kunne få lov til det. Og Nikolaj har snart fyldt sig. Hold da op, han bliver hurtigt stor. Og vi bliver bare lige ved med at træne. Jeg må da snart kunne løbe. Nærkes, yes, kom så. En time, ven. En time skal du simpelthen lige løbe. Det kan du godt klare. Vi skal løbe ja, en time i Nærkisk, og det er det, vi er i gang med nu. Kom nu, Astrid, kom nu. Løb. Kom nu. Løb, som det var det liv, der galt det. Sådan der. Opnå niveau 6 i fitnessfærdighed, og så skal vi løbe 2 timer samlet, og så skal vi bruge 10 timer på at træne. Jamen, lad os se, hvor længe Astrid kan blive ved. Hun er meget snart i niveau 6, så hvis nu bare hun bliver ved, så kan hun også lige have løbet 2 timer. Og så er vi altså ved at allerede klaret den her. Det er sindssygt fedt. Nu skal vi bruge 2 timer på at træne. Jamen, har vi så ikke også snart klaret den her oppe, eller hvad? Jeg ved det ikke. Nu har vi brugt 3 timer på det, så må vi da snart have klaret den her, hvis det er samlet tid. Altså, du kan godt træne lidt mere. Vi skal lige have dig niveau 6, inden du skal have lov til at spise noget aftensmad. Sådan der. Ved du hvad? Spis du noget aftensmad, så kan vi træne bagefter. Astrid kan nu vise sine muskler til andre simmere. Astrid kan svømme hurtigere end før. Jamen fedt, og Don og Nikolaj er blevet gode venner. Vi er ikke blevet så gode venner med vores barn endnu. Vi har faktisk ingen fokus lagt på vores barn, men nu har han jo snart fødselsdag. Og som tumling bliver det lidt nemmere at, hvad hedder det, at lave de her opgaver med ham, vi skal have lavet. Så hej lille Nikolaj, det er dejligt at have dig. Og nu har jeg vores butlerbord der, det er der også. Rigtigt. Sådan der. Godt, vi går simpelthen nedenunder, og så skal vi simpelthen træne noget mere. Vi skal gerne løbe 2 timer i træk, så det håber jeg selvfølgelig, vi kan få lov til. Og ellers så er vi altså også tæt på at klare den her, at vi skal bruge 10 timer på at træne. Det er altså vildt, hvordan nogle udfordringer eller nogle stræbner bare virkelig hurtigt bliver klaret, hvor andre de tager sygt lang tid. Men vi løber for livet løs. Kom så. Astrid, løb alt, hvad du kan. Ja, tak. Og nu er Astrid altså træt. Hun kan ikke klare mere. Jamen, okay. Så må du gerne lige få en lille pause. Så tænker jeg faktisk heller ikke, der er så meget mere for den her video. Jeg tænker, at vi slutter videoen af med, at vi skal ind og bruge nogle belønningsspring. Vi har jo nemlig fået sindssygt mange belønningsspring. Så lad os se her. Og men vi kan også bare lidt op, og så kan vi få den her simmer, der altid er frisk. Vi behøver aldrig tage et brusebad eller bade. Det kunne være ret fedt. Har vi ikke den, der er aldrig træt? Den føler jeg sådan umiddelbart, jeg har. Næsten aldrig sulten kunne også være fedt. Okay, jeg har besluttet mig for, at jeg tror, at jeg gemmer mine point, så jeg kan få nogle af de lidt højere. Men jeg tænker egentlig ikke, der er så meget mere for den her video. I næste afsnit, der fortsætter eventyret her med Astrid. Og vi skal have trænet noget mere, og så skal vi næste gang have Nikolaj til at blive ældre. Han har jo snart fødselsdag. Og så skal vi altså i gang med det her tømmelingeliv, og ligesom, ja, jeg er med superforældre og sådan noget. Så må vi se, om vi skal have flere børn. Men der er egentlig ikke så meget mere for den her video, end at sige tusind tak, fordi I gav os med. Husk like, subscribe og så klokken til, så du får en notifikation, hver gang jeg lægger en ny video op. Og så ses vi bare i næste video. Hej hej.